jeg ikke, den gør. Jeg kan lige... Nå, det gør den i det her klump her. Den der respekterer tråden, det er da altid. Ja, ja, men det... Du kan ikke huske, hvad den fik i gangarter til fødselsdag? Hvad det er, der er 7? Ja, det var det altså. Nå. Ja, det er derfor, Ja. Man kan jo ikke sådan gå ind og se mere. Nej, det er der ikke altså. Ej, det kan godt gå på sine ben. Ja, den kan faktisk også godt træde. Ja. I starten.